til Meningsmaskinen. I dag har vi Robert Nozick med os og John Rawls, som er to teoretikere, og de vil i dag fortælle om, hvordan man kan skabe det mest retfærdige samfund. Så hvad mener du om det? Jeg står meget for, at ulighed det er en naturlig del af vores menneskers samfund, så jeg mener, det er en nødvendighed her i Danmark. Og så mener jeg, at hele vores samfund viser en stor organisme, så jeg mener, at dem, der så bærer mest her i samfundet, de skal så også have den højeste belønning, så man sådan kan blive ved med at være motiveret til det, man laver, når man er højt lønnet og har en høj stilling, og når man har kæmpet for det, så mener jeg, at så skal man også have mest i løn. Ja, men når du siger dem, der bærer mest, mener du så de veluddannede? Dem, som der har en højere uddannelse, altså? Ja, det mener jeg faktisk. Godt. Okay, så siger jeg det. Ja, det mener jeg faktisk. Fordi at, du ved, jeg kan sagtens se, at der er måske nogle samfund, der er svært ved at gøre det. Men de mennesker, der er højt uddannet i det her samfund, og de har virkelig kæmpet for det. De har siddet og knoklet, mens nogen måske har siddet og slappet af i timerne, bare har siddet og kigget ud af vinduet og trillet tommelfinger. Så synes jeg, at dem, der har kæmpet og knoklet og brugt sin dyrebare timer af sit liv på at udholde uddannelse, de skal da også have mere i løn end de lavt uddannede. Men glemmer du ikke en klasse, der hedder arbejderklassen? Glemmer du ikke dem, som der måske fra start er blevet stillet med nogle muligheder, der ikke er lige så gode som de højt uddannedes startpunkt? Jo. Nej. Jo, dem tænker jeg faktisk på. Men altså... Nu må jeg lige afbryde. For hør her, det er de højt uddannede, dem der fra start er blevet stillet med de her rigtig gode muligheder. Det er dem, der er de højt uddannede. Det er dem, der faktisk sidder på alle pengene. Og arbejderklassen, de må bare rette sig ind efter deres krav. Den værdi, de her arbejdere giver til det produkt, de højt uddannede sidder på. Hvis arbejderne ikke gav den her værdi, så ville det være værdiløst. Ja, jeg har faktisk tænkt på arbejderklassen, fordi at når der er ulighed i det her samfund, så vil der være automatisk komme flere job, eller der vil være flere muligheder for arbejderklassen for at få et job. Måske til lidt lavere løn end normalt, eller end det vil være, hvis der er lighed i samfundet, men der vil alligevel være flere jobs, så der vil være flere arbejdere, der vil ikke være så mange arbejdsløse i samfundet. Som du kan se på den her model, jeg har medbragt en model for at understøtte min mening, så kan du se, at lighed det er skidt, fordi at der vil være en høj progressiv skat, som vil gøre, at der vil være mangel på motivation til at yde ekstra i samfundet. Fordi at man vil tænke, okay, jeg har arbejdet rigtig hårdt for det her, men alligevel så er der en eller anden, der bare har slækket hele sit liv, der får mine penge. Og det synes jeg ikke er i orden, fordi prøv at tænke, så mister man motivation, så tænker man, så kan jeg sgu lige så godt lade være, altså. Fordi så er der en eller anden, der får mine penge alligevel. Og så mister jeg mine penge til nogle andre. Det er faktisk, jeg synes faktisk, det er næsten tyveri, du. Men du bliver også nødt til, i stedet for at tænke på det enkelte individs velstand, bliver du også nødt til at tænke på den øgede vækst og velstand for hele samfundet. Der vil jo være nogen, som der ikke kan øge deres velstand. Derfor øger det dermed ikke den samlede velstand. Nej, det er rigtigt. Men prøv at høre, altså det der sker, når man mister motivationen, så vil det sige, altså så lige pludselig så vil vores arbejde, så vil alt gå i stå i dem, så vil vores samfund simpelthen gå i stå. Det der vil ske, det er, at hvis vores motivation der mindskes som højt uddannet, så vil arbejdsudbuddet, det vil også formindskes. Og det vil altså sige, at vores samfund vil gå i stå, når vi snakker om arbejdspladser. Og det der sker, når man får en mangel på motivation, når man har siddet og kæmpet for det hele sit liv, så vil arbejdsudbuddet, det vil også mindskes, og det vil gøre, at der vil komme færre investeringer i de forskellige arbejdspladser. Og der vil mange firmaer, der vil gå ned og hjem, fordi at de arbejdsgivere, der har kæmpet og startet de her firmaer, de vil tænke, de kan sgu lige så godt lade være, fordi at de får alligevel ikke særligt meget højere løn end dem, der ikke har kæmpet for noget som helst i hele deres liv. Og så vil motivationen, det er det, der betyder mest i det her samfund, fordi at man er motiveret til at kæmpe og gøre sin firma bedre og bedre. Og det tror jeg, så vil vores samfund gå i stå, hvis jeg vil lige sige, der er én ting, jeg er enig med dig i. Man skal selvfølgelig have løn, der er knyttet til de stillinger, man har. Jeg vil så lige sige, at det skal også være muligt for alle at opnå de stillinger. Alle skal kunne have mulighed til ligesom
at få positioner, som der gør, at de kan få den her velstand. Der kan man så sige, at det gør man ved, at man bruger den her omfordeling og sørger for, at alle kan få en uddannelse. Ja, nu var det her. Nej, det gør du ikke. Lad mig lige tale færdig. Enhver person, de skal simpelthen have lige adgang til rettigheder og frihed og uddannelse. Ja. De bliver alle sammen nødt til at gå fra et lige udgangspunkt. Det kan man ikke i den her verden. Det må jeg simpelthen sige. Man kan ikke, det er ligesom dyrene, man kan ikke, alle dyr, altså det er ligesom fødekæden i den her verden. Alle er ikke lige, og alle starter ikke lige, og sådan er det. Altså der er nogen, der kommer fra en velhavende familie, som har lettere ved at komme frem i skolen, og har måske flere penge til at starte på efterskoler og privatskoler og sådan nogle ting. Men så må man bare kæmpe endnu mere, hvis man kommer fra en familie, der måske ikke er så velhavende, som man skal være i Danmark. Hvis man fx kommer fra udlandet, eller man kommer i en familie, der måske ikke har så mange penge, så må man bare kæmpe ekstra, hvis man har den motivation og det her ambitionsniveau. Så du mener altså, at man skal udvikle en række kompetencer, som der kan sørge for, at man går frem i verden? Ja. Og jeg må så sige, altså jeg forstår, hvad du siger, men hvis der er lighed i det her samfund, så vil der også komme så vil de offentlige ydelser også blive meget større. Og det vil så også sige, altså det vil så også sige det her med den her motivation, altså så tænker man, når de her offentlige ydelser, de er så meget større, så kan man sgu lige så godt så kan man sgu lige så godt lade med at arbejde, for man får alligevel så mange offentlige ydelser, så kan man lige så godt tænke, ved du hvad, det kan sgu være lige meget det hele, altså de sørger for mig, de højde der, de sørger sgu for alle penge for mig, fordi de tjener sgu mine penge. Jeg kan mærke, at diskussionen ikke finder nogen ende, så vi vil slutte den her fra Meningsmaskinen. Vi er tilbage næste torsdag.